den her video til dig, Torben, eller Tobias, eller hvad fanden du hedder, ikke? Jeg har lige været i bad, og jeg har stadig ikke gjort mig klar eller noget som helst, ikke? Så går jeg ind og sådan kigger, om du har uploadet en video, og så kan man bare se, at det er sådan, og så var det den her 13-årige pige, der skriger en appelsin. Jeg skriger fucking ikke nogen appelsin, du skriger til telefon, hvad fanden tror du naboer, de tror om mig, mand? Hvorfor gider du lave en parodi på mig? Okay, det der var måske lidt højt. For helvede, mand. Og klar over akavet det er, når du har fucking så mange, der kan sidde og se på din blog, eller hvad det nu er. Og så kommer de ind på min side, fordi der er en anden der idiot, der har linket den. Ej, hvor er du bare nede, om du er så irriterende, skyder dig selv, mand. Jeg er fucking ligeglad, hvad I synes, men hvor fanden skulle du lave en fucking parodi om, og der ikke sidder og gør sådan med dig. Så kommer der en æs, så kommer der en hest, og så er det en muldyr. Hvor er du irriterende, mand. Håber du ser den her fucking video, mand. Farvel.